Når vi snakker oliefyrs og bådvarmer drevet af dieselolie eller petroleum, så er selve varmeren i sig selv ikke det store problem. Bortset fra de allerførste modeller fra sidst 70'erne, begyndelsen af 80'erne, hvor der kan være lidt problemer, så er de nye varmere så sikret med overhedningstermostater, drifttermostater, flammesensorer og alt muligt, hvis de bliver blokeret, at så slukker de. Faremomentet på varmeren ligger i udstødningssystemet. Ikke i CO, som folk er så bange for, men som i det her forum faktisk ikke er noget problem, fordi de brænder sig rent, og der er så lidt af det. Det ligger i brandfaren. Udstødningerne bliver varme, eller hvis de bliver utætte, så kommer varmen ud. Så sørg for at holde udstødningssystemerne tætte. Sørg for, at der ikke ligger brandbart materiale i nærheden af udstødningssystemerne. Og så skal de skiftes. Udstødningen på din bil holder heller ikke 25 år. Det gør den altså heller ikke i din båd. Den helt sikre måde at sætte ild til en båd på, det er jo at købe en rigtig billig hjemmelader, som ikke regulerer, og så en elvarmeblæser med sådan nogle glødetråde på, og så sætte det ned i båden. Så når batteriet begynder at koge, og varmeren går til, kapang. Så hvis man endelig skal bruge elvarme, så skal man sørge for, at havnen er orienteret om det, at standeren kan klare det, og man skal bruge de moderne typer, som er godkendte og som ikke har glødetråd, altså de såkaldte keramiske varme. Eller olieradiatorer, altså sådan nogle, som man har i sommerhuset.